Hvad synes de om fjernsynets programmer? Det eneste, jeg sådan set har imod fjernsynet, det er diskussioner og sådan noget, hvor man kun ser de herres ansigter. Det er jo ikke nødvendigt. Hvad vil I helst se i tv? TV, teater, diskussioner. Altså, det må godt være diskussioner. Bare ikke, altså, fordi man sidder to herre og snakker om et eller andet fællesmark og hvad det ellers er. Og det får man ikke noget ud af. Det kan de skal komme i radioen, ikke? Jeg synes, det er lige lavlige trist, om jeg så må sige. Der mangler lidt morsomt. Ja. Noget, der kan underholde os andre, ja, som man kan lide af. Hvad vil de helst se i tv? Ja, jeg vil meget gerne høre musik og den slags ting, og det er der jo også en del af, men der jo mangler noget. Hvad synes de om fjernsynets programmer? Det er gennemgående for dårligt. Hvad er det, der er dårligt ved det? Ja, sådan noget som den tegnefilm, de sendte i går, den var elendig. Og sidde der og spille tid på den, der var jo ikke noget. Hvad vil de helst se i fjernsynet? Noget mere underholdende. Og gerne også diskussioner, men mange gange så er de tilbøjelige til med diskussionerne, at de snakker alle sammen i munden på hinanden, så man ikke får noget ud af det. Hvad synes I om fjernsynets programmer? Der er både gode og dårlige programmer. Hvad vil de helst se i tv? Horisont og politiske diskussioner og den slags. Ser du fjernsyn? Ja, nogle gange. Hvad kan du bedst lide at se? Film. Hvad for nogle film? Spændende nogle. Er det? Ja. Ser du børnetimen? Nej, jeg er nede og leger, og så laver jeg lektier. Så er det om aftenen, og du ser film om aftenen? Ikke altid, jeg må ikke altid. Nå. Jeg synes, det er mere skidt, end det er godt. Hvad er der i vejen? Ja, nu kunne de se den tegnefilm, der var i aftes der. Det er jo ikke for hvide mennesker at se det der. Det er jo noget af det frygteligste, jeg har set længe. Ah, det er ikke mig. Vi vil have dig tage en tur med båden frem og tilbage, så vi er fri for at se på det. Aktuelt hører jeg altid, men alt andet. Det kunne, der skulle være noget mere sjov. Ligesom dengang vi havde tante 1 og tante 2, og sådan nogle små lette gennem, det gjorde der ikke noget, hvad? Helt film, spillefilm, underholdningsprogrammerne. Det er det bedste. Hvad siger du? Hvad synes du om fjernsynets udsendelser? Ja, det er meget godt, men der skal være mere sådan... Ja, det ved jeg rigtigt. Der er for meget sådan noget aktuelt, og jeg ved sådan noget kedeligt noget. Ja, noget kedeligt noget. Flere film. Ja, det er sådan noget rigtig spændende noget. Gode film.